Hej, velkommen til. I dag skal det handle om selvværd, om troen på sig selv, og det at have et eller forsøg på i hvert fald at få et godt liv. Og hvor kommer det egentlig fra, det her med selvværd? Jamen, som meget andet, så bliver det grundlagt i vores allertidligste barndom af vores forældre og andre primære voksne. Det kan også være i vuggestuen og børnehaven, men også dem, der er lidt ældre end os, som påvirker os, især når vi når måske børnehavestadiet. Og man ikke får for mange, skal man kalde det, verbale tæsk eller skæld ud, eller hvis man ikke får, bliver nedgjort eller overladt for meget til sig selv. Måske kender du det med tilknytningsteorier. Det kan du finde i en anden video et eller andet sted, der ligger linket hernede under, og tekst også hernede under. Der bliver grundlagt i, som sagt, din allertidste barndom, og når vi nu bliver født, og der går nogle måneder, år og så videre, så er der jo ikke sådan, at det her, det kan vi ikke. Altså, vi kaster os ud i det, fordi vi kender ikke konsekvenserne, vi har ikke simpelthen hjerne nok og forståelse og refleksion nok i, at det kan gå galt, eller det er nok ikke god nok til. Så man forsøger, man gør det og så videre, og så skulle vi helst have nogle voksne, Som støtter os og hjælper os og løfter os, og så vi finder ud af, hvad er realiteterne, hvad er det, vi kan, og hvad er fornuftigt, og hvor kan det ikke gå helt galt, og så videre. Så det er jo sindssygt godt. Men så bliver vi jo voksne, eller vi bliver ældre og bliver voksne, og så er det her med, at hvis nu vi er, måske ikke haft den bedste barndom, og hvis vi nu heller ikke har haft det alt for godt. Sådan. Det er jo ikke fordi, at vores forældre har været perfekte, og hvis vi er forældre, så er vi jo heller ikke perfekte, så vi kan altid komme til at gøre et eller andet. Det skal helst ikke være noget, der påvirker påvirker os så meget, men heller ikke, når vi påvirker vores børn i, der er bare en smutter her og der. Det går som regel jo godt nok alligevel. Men hvad gør vi selv, når vi nu sidder her som voksne i en eller anden, har en eller anden alder og begynder at sige, at det kunne sgu nok blive lidt bedre og så videre. Hvad kan vi så gøre? Ja, nu vil jeg så læse op. Jeg har skrevet nogle ting ned her. Det er at selvfølgelig erkende, at der er nogle ting, helt konkrete ting, at, og det er den her, de her tanker, først og fremmest tanker, vi har om os selv og det, vi gør. Og den måde, vi er på, den måde, vi håndterer livet på, sådan i meget bred forstand jo selvfølgelig, men det kan også være helt konkret, især når det bliver svært, altså når vi måske bliver skilt, eller måske vi for femte gang ikke kan finde den rigtige partner, hvis vi igen og igen bliver fyret for vores job, og det kan også bare være en enkelt gang, at der slår os lidt ud af kurs. At vi så erkender at finde ud af, at der er et eller andet her, kan vide, hvad det er. Og en af de gode ting, det er sådan det her med at reflektere eller selvreflektion. Og sætte sig ned og få skrevet sådan, om ikke en dagbog nødvendigvis, det må det gerne være, men i hvert fald få skrevet, siger, hvad er det, jeg sådan skal analysere mig frem til, at hvad er det, der er galt. Og så vil der måske være nogen, især den gamle skole inden for coaching, der siger, at man skal ikke kigge bagud, man skal ikke kigge sig i bagspejlet, det handler om at kigge fremad og så videre. Det du fokuserer på vokser, så derfor skal man ikke fokusere på det negative, men det er lidt noget sludder, fordi man er nødt til at tale om det. Altså ikke dyrke det, men man skal tale om det, og hvis man sidder for sig selv, så må man meget gerne skrive det ned, og så finde ud af, hvad er det, jeg gør forkert, og hvor er det, jeg synes, det er svært, og hvor er det, jeg har mange bekymringer, og måske bekymringstanker, grublerier, overtænkning, overanalyse. Så få skrevet det ned, og prøv at se sig selv sådan lidt udefra. Og uden at dykke ind i det, uden at analysere selve det, men analysere sine tanker, eller i hvert fald forholde sig til dem i et eller andet omfang. Så selvreflektion, og så få skrevet det ned. Det næste skridt, man kan tage, det er så at begynde at modbevise sig selv. Lidt ligesom hvis man har et eget barn, sit eget barn, og som er bange for et eller andet, eller som har svært ved noget, og så videre. Jamen, så begynder man at modargumentere og sige, jamen, hvor ved du fra, at det er sådan og sådan? Ja, men jeg har svært ved at sige fra, og jeg tør ikke, hvad er konsekvenserne, for eksempel over for min chef. Jeg bliver nok fyret, og sådan noget. Så begynder man at stille sådan nogle argumenter op,
som er med til at holde en sig selv nede, fordi det var måske også det, forældrene gjorde i et eller andet omfang. Og så kan man spørge sig selv, hvor ved jeg det fra? Er det ikke en okay chef, jeg har? Er det ikke en okay kollega, jeg har? Er det ikke en okay ven eller veninde, jeg har? Er det ikke en okay partner, hvor man helst skulle kunne tale om hvad som helst? Og det begynder at modargumentere, sådan helt nøgtern, og det gør man også med det her lille barn, man har måske, at sige, jeg er ikke god nok, og jeg kan ikke finde ud af noget, der er ingen, der gider at lege med mig, og sådan et eller andet. Og det er jo det der med, at man ikke tør, at man tør ikke overskride eller rykke sine egne grænser, men det skal man ligesom, man må bare tage de små ting, og med det lille barn vil man begynde at diskutere, hvor ved du det fra, og har du spurgt, og nej, det tør jeg ikke, og jamen det vil han helt sikkert ikke, eller det vil hun helt sikkert ikke, jamen hun har afvist mig engang, eller han har afvist mig engang, så det gad han ikke, så, jamen, men så prøv at snakke med ham, og se hvad han siger, og spørg ind til det, men jamen det tør jeg ikke, og sådan et eller andet. Og nogle gange, så skal der simpelthen det her mod til at rykke den her grænse, eller den her, man har en masse overbevisninger, negative overbevisninger, eller nogle negative overbevisninger, og det skaber så nogle leveregler, som gør, at man ikke tør, ikke kan, man har ikke en værdi sat meget på spidsen i det her liv eller i den her situation. Fordi selvværdet behøver selvfølgelig ikke at handle om hele ens liv, her hvor man står lige nu i forhold til alle ting. Det kan også være i forhold til en enkelt person eller nogle enkelte specifikke situationer. Man bliver altså ved med at modargumentere, og man er lidt ligesom nødt til at tage det skridt ud på vippen, eller over den her streg, som man selv har sat. Det kan godt være, at ens forældre har hjulpet med til det, men har måske også selv ligesom været med til at sætte eller holde fast den her streg. Og det kan selvfølgelig godt være meget uoverskueligt for nogle, og nogle gange kan det være, altså er det uoverskueligt, og hvor fanden skal jeg gøre henne? Fordi måske har man levet i 30-40 år, og ligesom har vendet sig til, at sådan er jeg bare, og så bliver det lidt ligesom mejslet i granit, og så bliver det endnu sværere at tage de skridt for nogen i hvert fald. Og så kan man hive fat i sådan nogen som mig, eller sine venner, eller psykologen, eller alt det her, og få ekstra værktøjer til det her. Men start med at få skrevet det ned, og det kan gå over flere uger faktisk, at man hele tiden får skrevet lidt ned, og argumenteret imod det, og prøvet, og måske forhåbentlig i hvert fald finde en af de letteste tilgange til at tage et stort skridt. Fordi det er klart, der hvor den største hurdle er, den største modstand er, der kan det være svært, og så kan man risikere at få endnu et slag over nakken, og så bliver det jo ikke nemmere, og så har man nemmere ved at opleve endnu en fiasko, fordi dem har man sikkert haft en hel del af, og så får man endnu en gang bekræftet sig selv, at jamen, jeg er jo ikke noget værd, for se hvordan det gik. Så måske finde et af de nemmeste steder, hvad det så end måtte være lige for dig at arbejde med at tage et skridt, fordi så er det måske lige nøjagtigt det, at man kan få en lille succes. Og hellere mange små, eller flere små succeser, bitte små, nogle som måske ikke umiddelbart betyder så meget, men det gør de alligevel, end forsøger at jage det store, og det komplekse, og det måske virkelig farlige, eller der kan virkelig være nogle dårlige, negative konsekvenser ved det, men det kan man måske vente med til sidst. En anden ting, man kan gøre, det er at arbejde med egen omsorg, eller selvomsorg. Det her med, at hvad har jeg egentlig brug for? Vi lægger lige det her til side, men jeg har ikke så stor selvværd osv. Det er der stadigvæk, det løber jo ingen steder. Men der kan være sådan lidt en bagvej eller en sideindgang til det. Og det er sådan at sørge for sig selv. For typisk er det her med et lavt selvværd, eller relativt lavt selvværd, og det, hvor du ikke tror på sig selv, der kan sideindgangen eller bagdøren, den kan handle om egenomsorg, fordi der svigter man også sig selv, og man går ikke ud og gør så meget. Man bremser sig selv i, typisk i hvert fald, i mange gode, for at få mange gode oplevelser. Og igen, det kan være bitte små oplevelser. Hvad har man lyst til? Jamen, jeg vil gerne ud og høre noget musik, og jeg vil gerne gå til sang, eller jeg kunne godt tænke at bare gå en tur, eller nu skal jeg ud i ud i solen, i stedet for at sidde i sofaen. Men det dur heller ikke, og har jo ikke noget tøj at tage på, og den er også krøllet, og måske har jeg siddet mit hår ikke ordentligt, og jeg ser også forfærdelig ud, eller sådan et eller andet. Men ud, hvor der er nogle oplevelser, gerne sammen med andre, jamen jeg kender ikke nogen, jeg kan tage med. Nej, men hvis nu du har lyst, har en interesse, eller du kunne godt tænke dig at få den her specifikke interesse, og det kan være lige fra, det ved jeg ikke, fiskeri, at stå ude i en å med vaderspå og fiske, uanset køn og så videre, så har man fælles interesse om det, og allerede der, så kan man sige, der har man altså brudt
en eller anden form for is, fordi så kan vi da i mindste snakke om det, om at fiske, og hvad skal jeg bruge af blink og snøre og sådan noget. Jeg gider ikke fiske selv, så det er ikke noget, jeg har prøvet. Jo, det var en lille bitte dreng, men det siger mig ikke noget, men det er bare det at finde en interesse, eller måske flere interesser. Det kan være til forelæsninger, det kan være til bogklubber, det kan være sangklub, eller hvad hedder det, sangforening, kirkekor og så videre. Og det handler ikke om, at man skal være sanger først til at starte, men det skal måske nok være nogle kirkekor, men andre ting, hvor man starter op, og det kan være gymnastik, og det kan være yoga og dans og alt, det er fløjtende ligegyldigt, så har man i hvert fald et eller andet emne at være fælles om og snakke om og tale om og dyrke måske lidt mere. Og derfor så bliver det lidt ligesom, fordi aller fleste rent faktisk, lidt ligesom at ringe i vandet, at man kommer længere og længere ind bagved. Hvis der er 20 mennesker på det her hold, så kommer man garanteret ikke til at blive venner med de her 20 mennesker. Ikke lige gode venner i hvert fald. Men måske er der en enkelt, eller måske er man også heldig, der er to, som man kommer rigtig tæt på. Og relationer altså er en af nøglerne til det her med et øget selvværd, som jo handler om i bund og grund om trivsel. Så gode relationer, stærke relationer, sunde relationer, i modsætning måske, hvis man har haft lidt halvdårlig opvækst, så er relationen jo heller ikke den allerbedste, måske. Men det kan man jo så selv være med til at skabe sig, og det tager jo også noget tid. Det er jo ikke noget quick fix, det er det sjældent i alt det her. Det tager lidt tid. Så stille og roligt at bevæge sig ind i den felt, der hedder relationer, og nogle oplevelser og noget fællesskab osv. Så det er de to gode råd, der er så det. Der kan være en masse andre ting, og det er jo derfor, at vi sidder herude og gerne vil hjælpe. Og du skal være hjertelig velkommen til at hive fat i mig. Telefonnummer og mail står hernede under, og du kan altså få en gratis og uforpligtende samtale over telefonen til at starte med. Og så kan vi se, om det er noget, vi kan finde ud af. Det er det i næsten alle tilfælde. Tak fordi du kiggede med. Der er masser andre videoer rundt omkring på kanalen her. Og du kan også kigge på min hjemmeside. Linket står også hernede under. Og pas godt på dig selv så. Hej.